Vil jeg ikke tage over det? Jo. Jo, det er vi i hvert fald. Jeg sønder lige den her. Altså, ud med jer, gutter. Ud med jer. Skal ikke slå kig. Åh, jeg ved! Hvad bagfra? Nå, han pushede der. Ingen af os gik korten der. Men jeg overleder at gå korten, men jeg skulle lige helt. Nice, I er gode. En til. I er bedre, MSI. Du vinder den der, som over pære til en Just Eat Pizza. Bro, jeg har aldrig set dig tabe det her. Med dressing på, hvis du HS'er ham. Ej, hvad laver han helt dernede? Nej. Tror ikke, han har map awareness. Ja, oh, hvor det lækkert, hvor det så lækkert. Skal jeg bare have mobile pay. Må tips stikke, bro. God damn. Det er jo dyrt, Esbjerg, mand. Gratis pizza alligevel. Ja, hvis vi nu kan vinde lidt mere selvsikker, så jeg ikke behøver at smide så mange pizza afsted. Hvis vi vinder, hele game, eller de sidste to games. Pizza til holder. Der er faktisk mobile pay til alle sammen til en pizza, hvis der vi vinder. Det er 5 år. Okay. Fedt. Der er vandet bag jer. Okay, I skal ikke lige give mig angst, sådan der. næsten bare gå B her. Der er no way, de kan 5-mand B igen. Hold op. Men hvad? Ham der Benja der, han har seriøst ikke gået i folkeskole. Hvis han kender det spray der, så har han sikkert... han har grindet nissebanden på Grønland i siden han blev født, mand. For ham Benja der er så god, kan ikke... Man. Han er syg, han er i, jo. Jeg føler, der mangler balance. Ja, hvad er det for noget? Peter, han lægger også 3-2. Vi er nok gået og få nogle sheriffs her. Lad os slappe nogle hoveder. Ja, den der midt, der den bliver for åben og mærkelig. Ja, den er farlig. Jeg sørger den op midt, og så går vi af her, kan du. Ja. Nu er de ude med den. Han er gået ned med. Gået med. De kan pushe måske vente op. Tag af hurtigt. Åh, oh, shit, jeg bliver flækket. Spike down A. Ja, godmorgen. Det er fint, det var Nico. Chill. Det er Fletcher deroppe, vi har en vane oppe her. Skal vi få en smoke? Jeg tror også, de er overhovedet til jer, hvis det er her. De kommer nok også til at komme bagfra. 100%. Fordi hvis det er synd at stå alene på tight, så har de sgu ikke meget trust. Hvad? Bag os? Var der ikke et hold midt? Jeg holdt her. Han har løbet forbi mig sådan. Nej, han har tapet. Hvad er det for? Jeg kunne ikke løbe forbi mig heller. Det er et mobilspil der! Jeg fik bare laser lige i ansigtet af en eller anden, så jeg kunne ikke høre en skid. Ja, nu skal I lade fokus her. Pizza. Yes, sir. Jeg kan lugte den. Eller noget. Jeg kan næsten lugte den. Jeg hænger på toppen af det. Hvorfor tror han er god ved at sprede gennem væg, mand? Du kan ikke engang se mig. Okay, Jackson må være værre. Er det Mr. Carey? Mr. Syner, eller hvad? Det er lækkert at se på. Lad os lige få styr på selvtiden, så har vi den. Hør her, jeg taber ikke til Søndergaard. Jeg taber til de fire andre. Han har 0-4. God mentor. Jeg kan lide det. Ja, jeg fik på den. Jeg kan lide det. Det er meget okay. Det er meget. Ikke fik på den. Get out. Get out. Han spiller derovre, hvor vi alle sammen går hen. Han sender en radiobil heroppe. Han pusher bagfra. Herinde. Ja, tag vi 3. Øj. Tag vi 1. Bare sønder nu lidt. Hvor er han, gutter? Står i spawnen over. Han er lige andet i spawnen, tror jeg. Jeg er derfor. Fald tilbage. Hold da, pik, gør han, pik. Nej, Jax, hvorfor? Jeg skulle bare lige have et sweet one-tap på, mand. Jeg skal bare lige vise noget dominans. Man ser, de spiller bare f***ing aggressivt der jo. De tror bare, de ejer verden, så de pusher bare. Vi har det alt der. Opsæt, tænker jeg. Kom nu lidt. Lad mig lige fucking stand for, at jeg peaker den, ikke? Der er 3-2. I'm over it again. Vi kan bagfra. Jeg er tilbage. Der er 3 op her, gutter. Vi skal indad. Der er 3 op der. Bagfra. Lækker. En af fem. Sønder på knivene, hvad skal der ske? Hej. Åh, den skal bare blank. Vi spiller også fejl for meget op der, gik alene. Det er simpelthen fjollet. Vi skal bare spille defensivt, og jeg fik ham der Benja f***ing easy, fordi han bare pusher og bare tror, han er noget. Det er han også, men... Men man skal også især for, han ikke tror det. Hold on. Giv ham i andet lov en lille smasken, bro. Fuldstændig. En ting, han er, den anden ting, han tror det. 100. Åh, shit, der er en kom spawn fra A. Fra A. Hvem blev den af? Hvad? Okay. Der er B. Åh, de pusher spawn nu. Spænder. Hvad f*** det er sgu da ikke f***ing CS der, mand! Bro, hvad f*** er det der? What the f***? Må man godt skøbte det her? Ej, det er da helt til grin, men hvad er det for en wow-engine, det kører på, mand? Man skulle fandme tro, det var Trackmania-engine, et eller andet. Det er jo Free Jacks, bro. Free Jacks.
Godt, det ikke var mig det der, bro. Godt, det ikke var mig. Altså, piker han. Down and out. Last player standing. Selvfølgelig også en logo. Står jeg faktisk aldrig har set der tape. Forstår jeg ikke savnet i det spil her. Det er jet. Det er sønder. Gratis. Det er lort. Lige meget. Lad os se, hvad vi skete. Inde op midt. To. Egentlig det også. To sønder kommer efter dig. Nej. De er der begge to. Sidder bare og spilder tiden. Jeg hopper bare. Molly. Kom igen. Okay, Jackson med løsende ace. Ja, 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 mand. De kan jo ikke en skid. Er det ikke unfair hold? Jo, måske lidt. Men det var, vi lavede jo til sådan en kvalifikationsrunde her sidste uge. Jeg kan mærke, hører, at folk, der sidder og siger, at det skulle være mig og sådan noget, der skulle være med. I kunne bare jo mere velkommen til at kvalificere sig. Du kan udlade imens om flex. Nej, lå med. Ja, så er det fandme af. Nej, jeg blandede ikke! Nej. Ja, det er min, det der. Det er min. Ej, men jeg... Spike down. Ej, sønder, hvad sker der ske? Så du bare ikke lægge ud for pizza? Bro, jeg er topfragger, jeg er klar på pizza! Der er nogen, der ser pizza? Det er sådan en blok. Altså, hvis vi skal ud, jeg er stun. Det er meget okay. Ej, to med. Okay, nu pusher jeg. Last player standing. Oi. Du kan godt, det er nem herfter her. Defense are the math trust. I ved, hvad man siger? 9-3, farlig føring. Jeg kan lige, vi dominerer de første par runder, og så flyver vi bare knæt efter. Vi vinder pisto, så vinder man også second rimelig automatisk. Bare fordi de har pushet hver gang, og det har vi bare ikke lige udnyttet. Mange steps af, mange steps af. Hold da, jeg kan ikke mere. 200, høj. Nej, han er sejt. Bare sygt, han planter. En mere sejt. Nice, en tilbage. Sidste der var. Ja, hvor er I gode, mand! Altså, lad mig nu... Sut jer, eller? Nu kommer vi lige her sådan. Jeg er 14 år gammel. What? Ej, man må godt give en sejrskuffer. Det er der ikke noget galt i. Yes, sir. Det er der synes, det er forkert. De er op C. Er det helt inde? Spike planted. What the? Jeg misser lidt kost, jeg skulle lige. Jeg er på en sutter. Okay, du redder mig. Jeg har flashbangs til dig. Sådan, han kommer her på middag. Måske. Det vil nok være en flash. One enemy remaining. Okay. Just stand mid. Kan du skyde den der? Smokes down. Hold den. Turn the bears. Kom nu lidt, Jax. Hvordan får jeg ham ikke, mand? Jeg skal hoppe af bomben og skudte ham. Det er min fejl. Det er jo kun NA-folk, der spiser Doritos, der spiller det her. F***ing NA-gameplay. Elevator nu. Now we're cooking. Oh. Lækker, Jax. To en elevator. Kom igen. Var der nogen, der ser pizza til top frag, måske? Eventuelt. Jeg skal lære nogle flere eco-bombs, er det helt sikkert. Midt. Hvad er det, han skal? Bro, man, han er Bobby for Gladys! Get out of my way! Last player standing. Men jeg kan ikke gøre noget. Se mig på det onde. Jeg er tilbøjelig til at sige, at de sveder så meget, at de drikker kul til hverdag. Kom, gutter. Nice, Mitch. Kom nu. Ah, du er lige ulækkert, ikke? Ja, puha. Er det der, Mitch? Hvad? Sønder. Hvor kan han hente, bro? Han er færdig, bro. Ej, du er farlig på det der. No, han flanker! Kom til at... Jeg kan høre ham. Lækker han. Altså, hvad foregår der i det spil her? Hvor... Jamen, nej, for det spiller det. Der er en, der gemmer sig her. Vent og se. Nej! Han der Benja der, han tryer dig selv en knife round. Ej! Må du se det der, altså? Hvorfor kan man bede op i det spil her? De sidder og scripter! Gutter. Sæt shotgun frem og plukker ham. Ja, der sidder ikke og scripter. Nej, er du farlig. Men kan man bare hoppe sådan her i det spil her? Kan man i hvert fald. Er der nogen, der sagde shotgun? Nogen, der sagde shotgun? Ej, er du farlig. Nej! Attackers win. GG. Man får ikke speed increase af B-hop i spillet. Nej, det er sgu lige meget. Man kan sgu da ikke blive ramt. Nej, det er på grund af, at spillet Nieren. Hun får bonus movement speed, så det er nemmere at få en hop rundt som en app. Det er delt ud med GG. Det er lort spil. Med Spy, jeg havde en Red Bull, bro. Redbull.dk. Ja, hvis vi nu havde spillet et bedre, så havde I vundet to kasser. Ah, okay. Okay, bro. Jeg så allerede grad. Ej, det var fint nok. Det var fandme GG. Godt spillet, gutter. I var sgu bare bedre. Benja, Fletcher, Lizzy og Kvitto var bedre. Det kan man sgu godt sige. Ej, han tæppede det op i anden game. Okay. Ja.